Og skal vi bare starte nu? Det er lige kun dig, der er der, Christian. Godmorgen, Christian, og velkommen til. I dag skal jeg spille Minecraft kun for dig, Christian. Der er ingen andre, der er vågne. Det er en... Det er godt at være tilbage igen. Sådan der. Jeg spiller lidt offline på min Porsche Ocean server, men jeg kan ikke lave nogle kritiske ting, for det skal jeg vise på min streamshow. Så jeg har i bedste andet tv-køkkenstil. Gjort nogle ting klar herovre. For vi skal lave flere forskellige ting i dag. Sidst fik vi jo lavet den her. Jeg fik lavet dieselgeneratoren hernede. Den er her. Jeg synes, at min er lidt højt det der. Sådan der. Fik lavet det her fermenter og squeezer og så en refinery og så en dieselgenerator. Og den dieselgenerator, den laver latterligt meget strøm. Jeg kan bare ikke se, hvor meget, fordi den bliver fyldt op med det samme, den der. Så hver gang jeg har nogle seeds, så rører jeg herover. For eksempel her. Så laver den plant oil. Og så laver den her herover, når jeg prøver sukker i den. Den laver så etanol. Og den laver så en diesel, biodiesel, den her, når den så er det færdig. Så, men det skal så automatisere dag. Og der skal vi lave nogle forskellige ting. Jeg har også fået lavet lidt af de her ting. Jeg har fået lavet maskinchassis, jeg har fået lavet den her connectors, og jeg har fået lavet reservoirs. Nu skal vi lave sackmillen, aldersmelteren, slice and splice og farming station, hvor den så er henne. Og se her, nej, det var ikke her. Det var det, yes. Den kan jeg så ikke lave her, men det skal jeg så lave over i QD'en. Vi skal lave en sackmill. Så var det den der. Sådan der. Der har vi sackmillen. Så kan vi lave silikon nemlig. Så vi bruger senere hen også. Det sætter vi bare her. Sådan der. Lige gennemføre den quest. Sackmillen. Og så husker jeg selvfølgelig alle de andre også. Jeg har lavet Aldersmand, har lavet tidligere. Og så Energized Alloy. Jeg skulle også lave den her, ikke det? Vibrant Alloy. Jeg skal bruge 12 stykker. Okay. Det er derfor. Jeg kan se, jeg er død på gangen. For jeg har stået AFK en smule. Og så har der åbenbart været nogle områder, hvor jeg ikke vil belyst, og så er der kommet monster og dræbt mig. Det er, hvad der sker. Skrald, skrald og skrald. Sådan der. Nu se, hvor meget Vibrant havde jeg herovre. Der er 8 stykker, så vi skal lige bruge 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Lige lave flere af de her. Vi kommer op på 12, så vi gennemfører den quest også. Så har jeg lavet den næste ting her. Det er en slice and splice. Den skal også laves herovre i QD'en. For den skal vi bruge til at lave farming station og harvesteren, som vi skal bruge til vores power setup. Det må være sådan der. Ja. Så ser vi så der. Så har jeg ikke mere, vel? Nej, så er jeg klar til næste. Den tænker jeg her. Den der. Jeg tager zombie hoved, for dem har vi ikke så mange af, nemlig. Hvad er det for en af den der? Det er en soulbinder, der er vi ikke lige helt endnu. Og the vats, nej, der er vi heller ikke. Fint nok. Flere træer, som vi kan bruge til en hat. Nå, vi skal have noget... Lad os se, vi siger farming station her. Det var ikke den der, det var der. De her silikon her. Kom nu, skift. Sådan der. Det er clay. Eller sand eller dust. Sand 50. Okay. Vi har en ordentlig røv for lær. Lad os lige tage noget flint, for her har vi masser af nemlig. Så kan vi increase outputtet også. For vores sackmill. Sådan der. Så er den blevet færdig herovre. Det er den.
Du. Sådan der. Den er også færdig. Ud tilbage. Har vi 16 af de her? Det har vi. 16, og så skal vi bruge noget kul også. Vi kommer til at lave en frygtelig masse ting fra morgenstunden af. 1, 2, 3, 4. Kan jeg forresten bruge en sagmel på kul? Det gør det helt lidt nemmere. Det kan jeg. Jo, det kan jeg godt! Åh, oh, yes. Nå, lad os gå ned og hente nogle gears. Og så skal vi lave farming station, fordi farming station skal lave træ for os. Så vi får masser af træ, og den skal også lave æbler. Det kan vi bruge til vores fermenter. Så vi får noget etanol. Og så skal vi lave en harvester til vores seeds. Det er vi skulle. 1, 2, 3, 4. Du. Så er du blevet færdig. Perfekt. Lad os lige lave de her. Simon, god morgen og velkommen til. Så er Christian ikke alene mere. Det bliver han sikkert glad for. Sådan der. Så skal vi have en steel hoe. Pulsating iron. Vi skal bruge 16 af, og vi skal bruge 2 diamanter. Prøv at se, ej, hvor meget har vi det? Der er vi kun 15. Nu så vi. Vi laver bare 16. Der var ikke nogen enderpearls. Vi lige hente nogen. Sådan der. Jo, du. Men godmorgen, Simon. Velkommen til. Jeg skal også lave det her system, der smelter de her indre lille seeds ned. Men vi har rigeligt, kan jeg se. DD159951. Godmorgen, velkommen til. Vi kan også godt lige lave de her electrical steel, jeg skal bruge. Så se den der, og så skal jeg bruge noget silikone her. Så kunne vi lave electric. Så hvor mange var det, vi skulle lave her? I den her. 12 stykker. Jeg ved, at vi skal lave 12. For det, jeg skal bruge til min vandkande. Endnu en companion. Okay. Nå. Se, hvem har et godt navn til min Fleeting Stone? Jeg har faktisk 2 af dem. Jeg skal jo heller have et navn, jo. Se, hvad er det, jeg propper med her? Er det herop? Det er heroppe, ikke? Næh, hvor er det henne? Er det herinde? Hvordan er det, propper de her companions ind henne? Der var den. Companion. Hvad skal den hedde? Har vi et godt navn til min companion? Hvad den skal hedde? Mogens. Altid godt navn. Sådan der. Så er der noget med, at jeg kan sætte den et eller andet sted. Kan jeg ikke det? Nej. Nu har vi i hvert fald Mogens i hvert fald til at hygge os med. Til at underholde os. Sådan der. Skal se. Vi skal så også lave noget plastik. Så lad os lige prøve at plante nogle af de her træer her. Vi skal bruge en harvest også nemlig.
Mon Farming Station og en harvester. Lige pas på, at jeg ikke lavede en sindssyg recipe for andet. Så vi siger harvester her. Den her. Vi kan lave alle de her ting, men jeg skal bare lige tænke mig, at de her. Det er raw plastic, det er den her. Ja, fint, der er ikke så meget der. Så er det bare 24 af dem. De skal bare burns. Burn. Nå. Jeg har da lavet lidt åbenbart. Kan man bare se. Det må jeg lave i går. Sådan der. Den over-dictionary der. Vi kan også lave vores vandkande nu. Watering can, den har vi der, og så skal vi lave den her, og det er noget burn quartz, og det er masser quartz rundt om kul. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nå, vi laver det bare selv. Hvis den sker på den måde, altså. Og så hedder det så bone meal og industrial fertilizer. Det er nogle strenge, pin og bone meal, yes. Og noget hvidt. Så skal en pin. Jeg har masser af bone meal på mig. Har jeg ikke noget? Der er jeg herovre. Der. Vi skal gerne se her, hvordan det går med den her. Det skal vi også snart gøre noget ved. Og den her kiste, der er kun ændret lille sidste, ikke? Ja, der er det. Der skal vi lave et smelter her, der ligesom laver ender pearls for os. Vi kan bare lave dem her. Den der. Jeg må have string. Så, poop. Nu vil jeg lige gøre sådan her. Nu har vi haft lidt mere. Så skal vi have en spand. Det skulle jeg faktisk have taget ned fra os. Mogens, jeg kan godt lide det, når man slår ham lidt. Men vi har masser af spand her, det har vi nemlig lige her. Så vi lave vores fucking watering can. Kan vi det? Sådan der. Jeg skulle have brugt stilen til at lave en der tage 12 jo. Det bliver en flot. Hvor meget har vi herovre? Har vi 4, så mangler vi mere silikon. Nå, 1, 2, 3, det er lige præcis nok, så det er fint. Nå, så tager vi, nu må vi få os vandkanden. Der skal vi så lige tænde en gang. Vi lige fjerne de her death counters der. Det er ret pinligt, de er der. Det var ikke, det var ekstra planer til J hedder den. Der.
tænker her. Min er slået particle fryer all. Ja, så virker det fint, men jeg har slået particle fra for en, så jeg får hele tiden de her night vision og jump boost og high steps particles, som gider sig ikke se på, som har jeg slået fra. Sådan der. Men det betyder, at jeg kan koncentrere mine blomster herovre også mere. Off-cam selvfølgelig, det gider jeg ikke lave dem her. Det er bare kedeligt. Så får den lige en plads der også. Har vi fået de sidste andre tre herovre? Næsten. Sådan der. Og så skal vi lige lave noget mere. Pulsating iron også. Den var der. Så lige gennemføre de quests her. Åh, så vi lavede dem alle sammen. 3 gamer, god morgen og velkommen til. Og soul infused. Sådan der. Enchanted crystals, der er vi nok ikke lige helt nu. Nå, jeg får en loot basket, så åbne dem. Vi går en lille smule op. Valrosser, chance cubes, flade lamper. Jeg får aldrig noget. Jeg har fået noget godt med. Jeg fik faktisk en item dislocator, en loot bag offline. Det er meget rart. Så Reed, så gider vi ikke snakke med. Den der rører herover. Bum. Jeg skal lige lave. Undskyld. Lad os lige lave nogle drawers. Følg dig, Måns. Det var lige lidt for mange. Det går rigtig godt. Sådan der. Det var til Electrical Steel, ja. Jeg burde faktisk også lave en draw controller til vores system her. Det er vist nok ved at være tid. Men det er også. Men ja. Nu ser jeg en gang her. For at lave vores farming station. Hvad vi mangler her? Vi mangler de her pulsating iron, det rigtige er. Skal jeg faktisk 8 af de her, og så 2 diamanter. Dem har vi hernede. Faktisk er vores mobfarm hurtigere at skaffe ressourcer end sieving er. Så en gang her, hvor har vi diamanter her? Hvor mange har vi efterhånden? 200 op. Ja. Dem har vi et stykke af. Så kan du se, jeg snakker nogle redstone med os. Så kan vi tage farming station, den her, 2 af dem, farming station, nej det var den her. Jeg har kun 5, flot. Jeg glemmer til resten derovre fra. Sådan der. Farming station der. 2 af dem. De begynder at gøre klar herover. Der var en, det var lige her, var det ikke det? Jo. Det var tingene. Dum, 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 dum. Så den skal også være der, og så har vi de her 2 her. Og så skal vi lave en zombiehoved og en steel hoe. Og jeg kan huske, det er silikon, solsand og hoved, yes. Og vi skal bruge steel her, ikke?
Jeg skal bare bruge Sears. Okay, fint. Bare en anden. Du går den der, du går den der. Og vi skal bruge silikone også. Og solsand. Eller solarium. Ikke solsand. Og den der. Og så skal vi bruge... en pilu. Og noget jern. 1, 2, 3, 4, 5. Sådan der. Den der chance skal jo ikke rende rundt med. Den er farlig. Boop. Så går den ikke an. Oh, yes, perfekt. Så skal vi lave en steel hoe. Det er her. 1, 2. Ja. Og to pinde. Så har vi vores farming station, så kan vi få automatiseret vores træ. Og så kan vi lave en harvester bagefter, så vi kan automatisere vores produktion af... Jeg kan simpelthen lave en steel hoe. Ah, så vi hjem. Det var ny. Den har jeg ikke set før. Den har måske durability, eller hvad? Er det derfor? Der har den sømme. That is why. Det var mekanisme. Okay, fint nok. Så har vi vores farming station. Hej! Sådan der, og den ryger ind der sådan. Nice. Okay, så skal vi lave et område til vores farmstation. Det er simpelthen på. Den kan passende være. Skal vi sætte den her? Lad os gøre det. Så får du, du skal lige flytte dig der. Du er lidt en smule vejen. Det kan ikke ødelægge. Så skal jeg bruge min den her. Og der. Så får du lige en Thor skræmmekrone derovre. Så vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hvorfor jeg gør det? Jeg har min wand jo. Think smart, not hard. 4, 5, 6, sådan der. Og det er også, vi skal op på 7, sådan der. F7. Skal vi have noget strøm og noget. Så vi passende også proppe harvesteren nedunder, der laver de forskellige seeds og sådan ting og sager, så den laver træ og æber for os. Vi skal bruge kabler. Vi skal bruge noget strøm, og vi skal bruge noget item conduits. Conduits. Jeg vil lige passe på, ikke fældet hullet. Fældet må være kønt. Så tager vi farming station, og så sætter den der. Nice. Så skal vi ned under og bygge lidt platform. Jeg skal lige tømme posen en gang. Jeg har lidt for mange ting på mig. Du. Så det er Måns. Du er vejen. Du. Så skal vi bruge en masse energikæt på item konto, skulle se. Så fjerner vi den her. Conduits.
se en gang her. Energy, det er conductive iron, det er redstone og jern, ikke? Jo, det er det. Og item condoms mener, jeg har en røgfuld af. 62, det burde være nok. Jeg skal hurtigt lave noget. Det vil sige, at vi skal bruge jern og redstone. Og redstone giver selvfølgelig ned og videre igen. Flot. Tag vi de her, fordi de her, de er en lille smule vigtige, de her. Lige mens jeg befærdte den her. Sådan der. Nå. Og så skal vi have vores chisel for vores drizzle. Den er der. Denne farve her. Og jeg har masser af købestøvn. Eller fakler hedder det jo. Så laver vi produktionen af de seeds, der skal bruges hertil. Om bag her, så kan vi bare rykke direkte derind. Skide smart. Skide godt, Ingeren. Når det løber tør? Ja, det gjorde jeg. Det fik vi hurtigt. Flot. Fikser vi igen hurtigt. Sådan her. Vi kan gøre sådan her. Så tager en enkelt og smider den derop. Tag den her ud, og så gør den der. Godmorgen, Si. Og godmorgen, Maxis. Velkommen til. I er gået glip af en masse. Jeg har lavet en frygtelig masse ting, mens vi er væk. Jeg har fået bygget en masse maskiner. Jeg har fået lavet noget... gennemført en masse af de her quests her. Jeg har fået lavet min sackmiddel, og jeg har lavet en aldersmelt, og jeg har lavet en slice and splice, og jeg har også lige lavet en farming station, så vi kan automatisere produktionen af vores træ. Nu har jeg ramt rigtigt, ikke? Jo, det har jeg. Sådan der. Perfekt. Så skal vores harvest være hernede, nemlig. Vi skal lige have noget lys også, forresten. Jeg arbejder rigtig hårdt her fra morgenstunden af. Altså, i bedste tv-køkkenstil, snydt lidt på forhånd. Og som sagt, jeg har også fået lavet min dieselgenerator færdig. Jeg fik lige luret, hvordan alle de her ledninger skulle være, sådan så de kørte korrekt. Se, hvordan går det herovre? Meget langsomt. Vi har stadig masser af kontrolbejder. Yes, perfekt.
Det er rigtigt, jeg skal bare tage ved. Jeg har, har faktisk været i Nether og Farm Redstone. Det tog mig bare en krig af tid. Så jeg har været der. Men snart så, lige så snart jeg har fået min... det jeg sætter op, her skal være træer. Det skal jeg bruge nemlig. Så hernede, der skal en harvester lave sugarcane og wheat. Så sugarcane ryger den her, og frøen ryger den her. Så laver den her etanol og planteolie. Og så laver den biodiesel, ryger over den her, og så har vi masser af strøm. That's the plan. Nu siger vi energy conduit, sådan der. Okay, fuck det her. Nu gør vi sådan her. Vi lever. Det var ikke meningen, det der. Put the moons. Er Måns også begyndt at hjælpe mig også? Han gør det bare ikke særlig godt. Se, er der pind? Han er vejen hele tiden. Put the moons. Flyt dig! Ja, skrid med dig. Skrid! Så skulle den her strøm. Nu sidder jeg fast. Åh, flot. Jeg vil meget gerne strømme den her. Der har den også. Du. Jeg fik også bare et kæmpe chok, kan jeg huske. Så skal vi lave en... Vi skal lave... Kan vi bruge en Tinkers Constructor? Det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg skal ikke bare til at skræmme mig, så ved den. Det kan vi godt. Fint nok. Og laver vi lige en lille... Sprunger obsidian, det har vi herovre forresten. Du ser lige en anden ting, mens vi venter. Du ser her. Harvesteren. Du ser her. Vi skal bruge en frame. Nej, det er sådan ting, vi kan lave. Der er ikke noget, der skal laves ekstra vel. Vi har det hele. Ja, vi har det hele. Fint nok. Den er rimelig hurtig at lave. Godmorgen, bananchef. Hvorfor lave bygge op? Altså, Maxis, man kan lave nogle sindssygt fede andre power generating maskiner i andre Project Ozone. Der er pænt meget vel fra. Skal se her. Den skal lige op, den der. Og så skal vi bruge obsidian. Så har vi 24, det må være 25, det er sådan der. Der har vi noget obsidian her allerede. Vi skal også bruge noget papir også. Der mener jeg, at jeg tog noget tilbage herfra, jo ikke det? Har jeg ikke taget det med tilbage? Nej, du går ned og henter noget. Jeg har ikke på mig? Nej.
vi skal lave en Obsidian Mattock. Jeg skal bare lave en økse. Jeg tror bare, vi laver en økse. For vi skal kun harveste træer. Ja, laver bare en økse. Lad os se en gang her. Så siger vi tool rod her. Den laver vi papir. Jeg har set, at det er noget af projekt Fjærdelfar, han er i gang i. Altså lige nu ligger han bare og sover jo. Så jeg har set der. Det er lidt ambitiøst, må man sige. Oh, kom nu, Obsidian. You can do it. Oh. Det er faktisk det, vi bruger som obsidian. Jeg tror, vi skal bruge obsidian til også til for flere. Vi kan lige godt lave den her økse, jeg laver. Vi kan lige godt lave unbreakable. Fordi så kan vi bruge den til... Så det er faktisk sådan der. Det må sige, at jeg gør noget for folks her. Jeg har også tænkt mig at lave et fast schedule på mine morgenstreams. Så jeg streamer fast om morgenen om tirsdagen. Om torsdagen. Fordi det passer sådan lidt i min døgnrytme, skal man sige sådan. Min ugerytme hedder det jo. Så tirsdag og torsdag vil være min faste morgenstreams, og det kommer også til at stå ned i mine fanblader på min baggrundsbillede, når jeg ikke streamer sådan ting og sager. Bare så man har en fast dag, man kan holde sig til. Så ser vi en økse der. Sådan der, nu ser. Så har vi to modifiers, og den er reinforced. Så vi skal have 5 ekstra modifiers på. Så jeg kan ikke huske, er det obsidian, man skal bruge, og ender pearls. Og så hvis der er andre dage jeg streamer, så er det bare bonus. Så jeg mener, det er sådan her, for at lave reinforce. Jeg kan ikke huske det, men jeg mener, det er sådan. Og det er beheading. Det skal vi ikke have. Men så skal lige se, hvordan er man laver reinforced. Så siger vi... Tinkers 1-7-10 reinforced. Lock, fury, sharpness, beheading, diamond, reinforced her. Det er en obsidian plate, det rigtige er. Så skulle vi bruge masse obsidian. Oh, whoops. Sådan der. Så kan vi lige gå ned og leve den her. Hvor fanden er den af? Hvad er den herovre? Jeg mener, at mursten går op i XP, når man bare... Det ved jeg. Om vi gør os... Mere bare... Den går op i XP, når vi bare sætter den i. Og bruger den. Den skal altså ikke være der. Nej, den stiger ikke i XP. Lad os lige gå ned og bare lige give den lidt modifiers. Hvem kom du fra? Jeg har et eller andet sted her, der er... Oh. F7, det må være heroppe. Næ. Jo, heroppe. Pas på, at jeg ikke får nogen John Cubes her. 13%, vi har flere mobs. Kom nu. Jeg kan dræbe dig, Måns. Det kan jeg ikke. Nå. Lad os bare lave en reinforced. Så kommer jeg selvfølgelig skelet med det samme, det er jo klart. Jeg slutter om 7, ja. Det gør jeg sig.
på arbejde. Se hvor meget guld har vi. Vi har 6 stik nok. Og så fik jeg slime. Det var godt. Det giver mig lige herover. Jeg kan bare dræbe en masse for jo. Det giver en masse XP jo. Sådan der. Ja, sådan er det pænt så. Altid. Every day. Så vi har vi her den normale ko. Biofuel, den tror vi lige, vi gemmer lidt. Og hvad har vi her? Mål den til den lige meget. Resten ender, der gemmer vi lidt. Vi gør sådan. Oh. Simpelthen forsmeltet det her. Det har vi. Det var ikke den, jeg skulle have. Det var den her. Og så skal vi reparere den herovre. Mad pynt, du må hygge dig. Vi ses. Tak fordi I kiggede hurtigt med. Så mens den lige kører, så sætter lige noget mere vand over, så jeg kan få noget mere kaffe. Tilbage lige om lidt. Mange har vi nu? Vi har 3. Jo, på dagens, jeg skal på arbejde. Jeg stopper her kl. 7. Og så tager jeg, skal lige spise morgenmad og sådan ting, og så er jeg derfor på arbejde kl. 7:30. Så er ikke flere modifiers. Fedt. Jeg kan godt stoppe den her. Du. Hvad havde vi nu guld herovre? Jo, guldblok. Der er noget med, at han tager en guldblok, er ikke det? Nu ser jeg en gang her. For at få en ny level, hvorfor det er en. Ja. Du. Ba. Kaffe er godt. Kaffe er sundt. Og kaffe er godt i maven. Prøv med den her over den her. Sådan der. Og så er der noget mere, jeg kan gøre. Det er jo old school, det her jo. Og så sådan, ikke? Jo, så får vi en ekstra modifier, og så vil vi prøve denne på os. Vi kan også lige udskifte papirhandle med en anden rod. Så jeg har ikke nogen rods her, men lad os lige lave. Vi laver en bronze. Hvad har vi herinde? Vi har osmium. Det ligger toppen lidt blod. Og der er noget kover. Ja, jeg skal lave en unbreakable med meget modifiers til den. Så jeg skal lige opgradere den sådan lidt løbende. Den har, hvad har den nu? Og en breaking 6, så man har 4 modifiers.
ud, brug den derop. Mange er 3 skal vi lige lave den sidste, så vi har alle 4. Og nu er min kaffe blevet færdig, og så bager jeg lige om lidt. Det er lige befærdigt og perfekt. Kom nu, smelt. Sådan der. Der. Woop. Det er Maxis, du må hygge dig. Vi ses. God dag på arbejde. Det var overhuggerligt, du så med. Så burde den få en lille smule mere durability. Det kan jeg ikke. Hvorfor kan jeg ikke det? Det kan jeg så umiddelbart ikke. Nå. Ja. Men du kommer nu her ind i lille maskine, så må bare løbe hen og opgradere dig, sådan ting og sager. Så. Og så bliver den af. Jeg tog den ikke, men ligger stadig over i toolstation. Ja, toolforge, den ligger stadig her, ikke? Jo, hej. Så sådan har din tur til at på arbejde, ja, og jeg skal på arbejde, jeg stopper om, jeg skal først dem til at rekruttere. Sådan der, okay, fint nok. Vi stjæler lige noget af alt det her træ her. Og så kan vi lave nogle drawers. Ni, det burde være mere end rigeligt. Mere kun der er 6 forskellige yields på den her. Så hvis vi den kommer ud der, så tager vi den op her. Og jeg kunne godt lave en drawer, men jeg har ikke nogen drawers, så sådan der. Så hvis vi siger, der skal være en til den her, en til den her, en til den der, og vi skal have den her og den her. Rubberwoods, og så skal vi have almindeligt træ. Så siger vi æbler og træ. Du kommer derop. Du kommer derop, og så skal vi lige have den sidste til saplings. Sådan der. Du. Huxi, god aften. God aften, ja. God morgen, velkommen til. Ikke god aften. Så siger vi insert. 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 Den var insert. Den skal vi insert. Den skal vi insert. Og den skal også være insert. Sådan der. Nikolaj, god aften. Morgen til dig også. Sådan der. Vi er herovre, og så skal vi sige extract på den her. Ja, og så siger vi extract. Så burde tingene meget gerne flyve ud herfra.
Ja, det gør de også. Ja, flyve. De ryger i hvert fald det ud i hvert fald. Tager det, den af, tager det ikke skade? Du er billig 21. Det kan man bare se. Så har vi fået vores tre farm op at køre. Yes. Oh, godmorgen, Christine. Oh. Hoxie, nej, det kender jeg ikke. Men det lyder lidt som en virus et eller andet. Det lyder i hvert fald som en tur til lægen, i hvert fald. Hvis du spørger mig. Kan vi nå at lave vores harvester? Lad os se her. Harvester, den har vi her. Der skal vi bruge... Vi skal bruge en sådan en fætter der. Det vil sige, det er en masse guld. Skal vi herover? Der er noget guld. Jeg har noget guld herover i hvert fald. Den der. Hvad var det for en? Okay. Ja, ja. Har vi harvesteren et eller andet sted? Den har vi her. Den er så ikke begyndt på endnu. Plant everything. Så siger vi 1, 2, 3, 4, 5, 6 og et par kover. Så siger vi, har vi andre måder at lave den her på? Nej. Så en gang, altså næste, det var, vi skal bruge noget. Nej, det skal vi ikke. Bare bruge 4 guld, det har vi også. Så skal vi bruge noget steel. Steel iron bars, yes. En gang her, og vi skal lige fjerne de her. Den er givet heller ikke se på de her. Ba, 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 ba. 1, 2, 3, 4. Og nu stil. 1, 2, 3, 4. Du, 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 du. Så er det siderne. Og den i midten, og stil her. Yes. Ah. Så skal vi bruge Dark Axe. Det er Dark Steel, ikke? Jo, det er det. Vi skal bruge Shears Plastic, og vi skal bruge den der. Yes. Så vi lægger lige dig her. Lige i midten. Godmorgen, Emil. Godmorgen, godmorgen. Emil. Emil, ikke Emil. Sorry. Vi skal bruge 2 redstone. Og vi skal bruge et zombiehoved. Har vi det et eller andet sted? Jeg synes, jeg har set... Jo, der, er lige... Oh, der var lige... Der var egentlig der. Der, der. Og så skal vi bruge noget silikone og noget solarium. Jesper, godmorgen og velkommen til. Og det er one time use, det derfor. Ja, fuck det. 1, 2, 3, så de skal vi lære dem alligevel. Du, du. Du skal lige så malt stallen, du må hilse igen. Alle kørende. Mø. Du. Sådan der, og den skal så sidde. Der, så skulle vi bruge en masse plastik, det har vi her, ikke? Jo, der har vi der. Rup.
Hvad skulle vi så bruge? Så skulle vi bruge Shears og Darkseid Iron og guld. Dark Steel, der har vi herover. Har vi det? Nej. Der har vi her, ikke? Er det Steel? Har vi ikke lavet Dark Steel? Jeg synes, at vi har lavet Dark Steel. Og Obsidian, det har vi ikke. Okay, fint nok. Lad vi råd for det der. Brug 12 Obsidian også. Det er du glad. Sådan der. Har jeg jern på mig? Der har jeg ikke. Mere bronze på mig. Jeg kommer lige herop. Sådan der. De er også færdige der. Så tager vi den der, den der. Den tager vi ud. Og så skal vi lige pulverize de her stykker kul her. Den placerer vi herover. Ja, se, jeg har set et klippet, hvor jeg kommer til at dræbe Benny. Der har jeg skam set. Jeg har været inde og kigge og lure. Men det var ikke går, det var forårs. For i går gik jeg tid i seng. Jeg var simpelthen så træt. Jeg er i gang med at prøve at tabe mig igen. Og det vil sige, at jeg har andet at spise ingen slik, ingen sodavand, og jeg kører halve portioner. Så jeg er meget træt nogle gange. Der går fuldstændig bare fuldstændig kold. Fint nok. Harvesteren. Så det er en shears, vi skal lave. Vi bruger nogle. Det var. Vi skal bruge to økser. Yes. Der er fire pinde. 1, 2, 3, 4. Man kan, jeg kunne ind under klip skulle se, at det er det ikke stats. Det er activity, er det ikke den? Nej. Er det settings? Nej, er det editing? Og det, hvis jeg går ind på mine kanaler og kigger på videoer, så kan man se klips derinde. Jeg har set dem i hvert fald. Har vi lavet fire af de her nu? Vi skal faktisk bruge seks. Oh, vi har engang lavet én mand. Nå, vi kan gøre klar hernede i hvert fald. Hvorfor tog det ondt? I don't get it. Du skal rejse i aften klokken 6:30, skal være derinde klokken. Ja, det er altid ret. Det er altid godt det at være i lufthavn 2 timer før man skal afsted i hvert fald. Det er en god fingerregel. Så ser en gang, hvis vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja. 2, 3, 4, 5, 6 og 7. Den er der. Du har jo sikkert fået skudt sommerferie, du er jo andet. Jeg husker, da jeg var på sommerferie i Saltum, der var der folk, der var fuld gang med at pløje og andet og høste og jeg ved ikke hvad. Skal se, hvordan får vi fjernet det her. Der, og så sætter vi en der, ikke? Yes, sådan der. 1, 2, 3.
Så du kører nok for skudt ferie for at forholde til os andre, kan jeg forestille mig. Oh, der. Det var vand, jeg skulle have. Godmorgen, Michael, og velkommen til. Er det her, hvor spanden ligger? Jeg synes, at det var spanden. Det var det. Og med snart som ja, det har jeg. Den hedder bare Psycho 1976, ligesom alt andet. Jeg bruger den ikke specielt meget. Oh, den skal ikke være sådan der. Og den skal... Nå, der var en fakkel. Der er jo sådan nogle fire. For som de får, så igen har en Farmer Station kun... eller Harvester. Den kan kun køre 3x3. Og upgradesen, de er en lille smule dyre. Sådan der. Så er du klar til den i hvert fald. Nå, Christine, du har hygget dig. Og du må have en god rejse. Hvor du skal hen, men du må have en god rejse i hvert fald. Jeg skal faktisk også til at stoppe nu, kan jeg se. Så kan vi lige lave harvesteren? Ah, så tæt på. For jeg mangler kun... Mangler også lige at shears der. Det kunne meget ret lige slutte den der afsnit af med at lave harvesteren. Så I kan se, at jeg rent faktisk har lavet den. Og så kan jeg så off-cam sætte den op og sådan ting og sager. Altså, jeg har min Project Ozone-serie, som jeg spiller jo. Men andet, jeg skal tilbage og spille på Bifrost. Jeg vil brokke mig latterligt meget, men jeg skal stadig spille det. Sådan der. En endnu, og så stopper vi. Jeg skal til Egypten. Nice. Nu ser jeg, hvem kan jeg hoste? Der er kun mig, der spiller Minecraft. Nu ser jeg en gang her, og der er andre, vi kan... Altså, vi kan give en det her fjallefart host, mens jeg ligger og sover. Nu ser jeg en gang her, om der er andre danskere, der streamer. Twitch, dansk. Der er ikke nogen kender. Så tager vi en af mine... Dem, som jeg følger. Sådan, nu har vi... Nu har vi den. Sådan der. Harvester. Hej. Sådan der. Skal se, og se, hvad fjaldfar... Er han vågen overhovedet? Det er simpelthen fjaldfaren er vågen. Jeg stopper lige musikken en gang her. Og han ligger og sover. Vi ser fjaldfar sove, ved jeg. Gå ind og lave det et morgen raid fra Sai. På fjallefar. Og så hils for mig af. Så kan I se, det er næsten lige så godt som Ramazan, hvor Bams og kylling ikke er sover. Men gå ind til fjallefar, sig rigtig, rigtig godmorgen, og hils for mig af. Og sig, at jeg skal have en god dag, okay? Yes, vi ses. Hej.